Ved byens indgang, verdensfredsstatuen, en gave fra den kinesiske kunstner Yao Yuan. I den anden ende af byen bydes man velkommen af flag. Flagene er for at ære mindet om de soldater, der befriede Normandiet for 75 år siden. På mange af lygtepælene i byen og området hænger der billeder af nogle af de faldne soldater. Et af de utallige mindesmærker. Det her er et monument for de faldne i det franske luftvåben. Grand Cang Merci er en utrolig idyllisk fiskerby, og hver morgen sælges der friske fisk. På mange af byens butiksvinduer er der malet morsomme billeder med relation til fejringen af 75 år efter befrielsen. Rundt i gaderne møder man gamle militærkøretøjer. Point Duroc, tæt ved byen. Den 30 meter høje klippe skulle forceres ved hjælp af stiger, som man havde lånt hos Londons brandvæsen. De skulle skydes op med en slags raketudstyr. Det kobberede landskab vidner stadig den dag i dag om de omfattende bombardementer, der fandt sted forud for angrebet. Der blev kastet ikke mindre end 700 tons bomber. Det var vigtigt at uskadeliggøre det tyske kystbatteri, da de langtrækkende kanoner ville være en trussel imod både Omaha og Utah-stranden, hvor invasionen skulle starte. Officielt mærket som gravplads på grund af de mange ikke fundne faldende. I Bayeux er den største britiske krigskirkegård i Normandiet med over 4.000 begravet og heriblandt enkelte tyskere. Jonathan er optaget af, hvor gammel de blev. Han går række op og række ned for at læse det, der står på deres gravsten. Turister kommer langvejs fra. Landgangen på Utah Beach gik galt fra begyndelsen. De blev ramt af stærk strøm, og området var skjult i røgen fra det forudgående bombardement. Oven i købet var man landet knap 2 kilometer fra det planlagte mål. Men brigadegeneralen udtalte, vi vil starte krigen herfra. Det, der begyndte i forvirring, endte med succes. Sankt Mary Glees, hvor menig John Steele blev hængende i et spir på kirken. Faldskærmssoldaterne blev kastet ud lidt efter midnat, men lyset fra et brændende hus gjorde dem til lette mål. Steele var en af de få, der overlevede, men han blev taget til fange af tyskerne. Efter 4 dage slap han fri. I maj 1969 døde han af halskræft. Soldaten på kirketårnet er med til at understrege, hvor stor betydning D-dagen stadig har for Normandiet. På Omaha Beach havde landgangsfartøjerne store problemer, og de amerikanske tropper led meget store tab. Normandiets mange kirkegårde vidner om den barske sandhed, at D-dagen kostede tusinder af unge soldater livet. Vi skylder dem respekt og ærbødighed for det, de gjorde, for at vi i dag lever i frihed. Vil et liv i frihed også være en selvfølge i fremtiden?